skak. Er der så sådan et eller andet link, så man kan... Jeg tager lige en kop kaffe. Så er klar. Så, det spiller sig. Så bliver han spiller med mig til. Hvad siger du? Ja, så, så kan du bare tage og spille med terninger, og så lader vi det. Ja. Hvad sætter du så på mig? På dig? Ja. Så skal jeg have oks. Nå, du skal bare spille på mig. Så tager jeg Christian for at vinde den anden vej. Og så tager han, ja. Jeg har husket, at du skal vinde den mod din hold for mig. Ja. Nå. Alle slagene ikke kører igennem de sove. Ja, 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 ja. Og jeg plejer at gøre sådan, at hvis vi begge to befinder med den, så når vi kaster den ud nu, laver vi lidt tilbogetkast. Ja. Så er det bare altid 19 røde. Okay, ja, det er ondt. Fordi så kan vi bare kaste den op samtidig. Det er en meget god måde at lage den på. Det er ondt. Okay. God kamp, Steen. Ja, god kamp.
Thank you.
Skal lige have en sidste pause. Kort pause. Kort pause? Ja, jeg skal lige have en kort pause. Det er bare lige noget. Okay. Det er lidt vandt af det. Det er sådan noget,
Godt igen. 4-0. 4-0, ja.
Sparker lidt gang i ham, helt lidt meget.
Er det samme spil? Ja, uden to pladser. Ja, tak. Det er så nærmest
Sådan tre. Thank you.
15-3. Det er sådan nok de punkter, man kan have. Grønbech. Hvis jeg bare kommer ind i gang, så tror jeg ikke, så hvor mange var der spille i 200, faktisk. Det var lige præcis for, hvis ikke du røg i de 7 år, så kan jeg bare kæmpe. Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er, at man stadig ikke har for meget blitz på sin tale. Så præcis. Thank you.
Åh, oh, den står ikke der. Hvad siger du? Siger du meget rutineret, ikke? Giv flere skud kaffe op til lignende. Men det sker jo en gang imellem. Det lige står sådan. Det står et par passer op. Til lige rydder. Jamen, det er jo klart til. Det er jeg sgu ikke sikker på. Det tror jeg. Jeg tror, jeg tror det. Hvor langt du får en bagud. Jeg tænker, der går ikke nogen gammel. Jeg vandt. Lige præcis.
så Henrik holder en pause, eller har I flere minutter på? Inden du ser, inden du ser til snart. Tak. Jeg må lige... Men okay, der står 15-2. Jeg kan ikke droppe den. Nej, jeg er kun i tvivl at ramme, det er umuligt at droppe den der. Det er efter en skab. Ja, det kan jeg godt. Det er en god skab. Den kan jeg aldrig droppe den der. Ikke med 20 meter. Selvst eller 16 meter. Selv hvis du bliver ramt, kan du altså, ja, ja. Det, altså, det der er jo flot i bordet. Det skal man heller ikke. Ikke glemme. Jeg har selvfølgelig heller ikke vundet, bare fordi det bliver misset. Men,